Ja, vi har om St. Helens vulkan, og det er lavet af Arietta, mig selv Karoline og Mathilde. Ja, og Mount St. Helens er et aktiv stratovulkan, og vulkanen ligger i det nordvestlige USA, 154 km syd for Seattle og 87 km nordøst for Portland, Oregon. Bjerget er en del af bjergkæden Cascade Range, og Cascade Range det rækker sig over en strækning på omkring 1100 km fra det sydvestlige British Columbia og gennem Washington og Oregon til det nordlige Californien. Og her kan vi se, at St. Helens ligger lige her. Der er 3 pladerandstyper. Der er de konstruktive, de bevarende og de destruktive. De konstruktive pladerandstyper er, når pladerne de bevæger sig væk fra hinanden. De bevarende det er, når pladerne de glider lige forbi hinanden. Og de destruktive det er, når pladerne bevæger sig mod hinanden. Og her der er der 3 forskellige. Den første det er, når en havbundsplade går under den anden havbundsplade. Og nummer 2 det er, når en havbundsplade går under en kontinentplade. Og den sidste det er, når 2 kontinentplader de går mod hinanden og danner et tryk, som næsten bliver større nedenunder. Vi sætter fokus på destruktive pladerandstyper, da St. Helens er opstået, fordi den ligger nær 2 destruktive pladegrænser. Den nordamerikanske plade og Stillehavspladen. Som vi kan se på figuren af St. Helens på et kontinent, hvilket vil sige, at vulkanen er opstået på grund af destruktiv pladerandstype nummer 2. Altså en havbundsplade, der går under en kontinentplade, som vi kan se på det øverste billede. Yes. Og vulkantypen. St. Helens er en stratovulkan, som vi også nævnte tidligere, og det er også kaldt en keglevulkan. En keglevulkan er den mest normale form for vulkan, og under keglevulkan der ligger magmakammeret dybt, og derfor skal der en kraftigere trykstigning til, for at udbruddet skal forekomme. Keglevulkaner har mange forskellige lag af magma og aske på siderne, og det kan vi også se på billedet her, at der ligesom bliver dannet forskellige lag. Keglevulkaner er ofte meget høje og stejle, fordi at når lavaen ligesom kommer ud, så ruller den ned af bjerget og størkner meget hurtigt, og derfor dannes der endnu flere lag. Et udbrud fra en keglevulkan er sjældnere, men også mere kraftigt end f.eks. en skjoldvulkan. Keglevulkaner de opstår for det meste i subduktionsområder, og det er når 2 af jordskummens plader støder sammen, og den tungeste presser sig ned over den lettere, som også blev nævnt tidligere. Ja. Lavatyper. Da St. Helens er en keglevulkan, så er lavaen derfor tyktflydende i andre former for magma. Magmaen er andesistisk magma er sejlflydende og indeholder meget vand. Vandet gør, at magmaen er eksplosiv, fordi vandet får damp under opvarmning. Hvis vandet ikke kan komme væk, springer det igennem stenmassen. De gamle lavalag kan også holde udbrud tilbage. Derfor er der længere mellem udbruddene, men de er ikke så meget eksplosive og voldsomme. Så meget mere eksplosive og voldsomme. Den er sejlflydende, fordi magmaen er mindre varm. Magmaet dannes ved opsmeltning af den neddykkende plade på stor dybde. Yes, og så har vi jeres udbrudshistorie, og som I kan se her, så har vi bare sådan en liste over alle de gange, man har været i udbrud. Bjerget har så været udbrud, eller vulkanen har så været i udbrud flere gange siden 1800-tallet, men der havde indtil 1980 været i ro i 123 år. Det er berømt for sin klassiske, næsten perfekte snitdækkede kegle, og det var en meget søgt turistmål. Ved varme har udbruddet smeltet store mængder sne og is fra vulkanens top, og smeltevandet startede en mudderstrøm, der med 80 km/t strømmer ned gennem dalen med Trudeau River
og begravede mere end 200 huse. Og 57 mennesker omkom på grund af giftig gas og aske. St. Helens er en af en række vulkaner i Cascade Range, og de er dannet ved underskydning af, det skal jeg sige der, Juan de Vuca Ocean, eller oceanbundspladen, og en del af Stillehavspladen under den nordamerikanske kontinentplade. Yes. Og så vil jeg fortælle lidt om konsekvenserne af udbruddet, der skete den 18. maj 1980. Det var som sagt den dag, hvor den store vulkan udbrød, og en flod af flydende lava gik ned 24 km gennem en dal. Og den dag var der 64 mennesker, der døde. Og det Ariette har snakket om tidligere, det var også et vulkanudbrud, men det skete tidligere på året. Det her vulkanudbrud var det mest ødelæggende i hele USA's historie, og de totale omkostninger kom op på $1,2 millioner. Erfaringerne fra Mount St. Helens og anden vulkansk aktivitet i Cascade Range har haft en meget uvurderlig betydning for forskerne, som prøver at forudsige lignende hændelser og for at begrænse konsekvenserne for miljøet. For når en vulkan eksploderer, så ryger der utrolig meget aske og snavs op i atmosfæren, og det er med til at forurene og skade vores miljø. Og så har vi lige en lille video fra den 18. maj 1980, som vi lige kan vise jer nogle sekunder af. Scalding rock and ash. It was coming toward us like it was being shot out of a shotgun, unleashing deadly torrents of debris and mud. I felt him grab me, pull me up on top of a log, and he just kept screaming to hang on. And leaving behind a landscape of devastation and death. Confusion. My car is going to rearrange something. So we watched. 15 seconds in my mind. Tonight on Minute by Minute, the Mount St. Helens. Så kunne I lige se, hvordan vulkanen så ud, når den eksploderede. Yes. Det var det.